Jeg har tilkaldt jer. I er her en grund. Der er en mening. I er her for at finde fred. Kryds over. I har misforstået det hele. Og det må I indse. Smerte og sorg, jeg har bragt jer. Det var aldrig min mening at sove jer på den måde. Jeg ved, jeg har skudt for jer, og aldrig har været det ideelle billede af datter. Jeg kan ikke beskrive, hvor meget jeg savner jer, og hvor meget jeg ville ønske, at jeg havde haft en bedre skole til jer. I var gode, kærlige, omsorgsfulde og fantastiske forældre, men må aldrig nogensinde tænke andet om jer selv. I må ikke beskylde jer selv for, at jeg blev til den person, jeg gjorde, for det var på ingen måde jeres fejl. Det er min egen fejl. Jeg havner med de forkerte mennesker i det forkerte miljø, og endte med at miste mig selv fuldstændig. I skal vide, jeg prøvede virkelig at komme ud af det, men det var for sent. Vi fik aldrig set en anden person, jeg kunne være, men jeg ved, det er det sidste gang, vi ses. Indtil da er mit største ønske, at I lever et langt og lykkeligt liv. Med den viden, at jeg virkelig elsker jer mere end alt andet. Knus og kys, jeres datter, Katarina. Thank you.
arbejde er gjort her. Eller er det? Svært at tænke på, ikke? Alle dem, I kender, de skal dø en dag. De skal altså dø. Dem, I snakkede med i går, og også dem, I snakkede med i dag. De forsvinder alle sammen. Men altså, det er helt i orden. Jeg tror ikke, der findes noget, der er mere okay. For det er en del af den cyklus, som der binder det hele sammen. Det, der giver det hele en eller anden form for vigtighed. Prøv at spørge jer selv. Vil det ikke være så inderligt røvsygt at leve, hvis der ikke var en ende på det?